galt. Kan du det? Det I ser her, det er Jimmy, der hygger sig. Tag en tur til. Hvordan var det, Jimmy? Ja, nu skal du høre en gang. Jeg zoomer lige ind. Ja. Hvordan var det, Jimmy? Nå, ja, det kan jeg godt se. Det lyder godt nok farligt. Var de bange på nogen tidspunkt? Der en brand. Okay. Det lyder meget spændende. Kan du uddybe det lidt? Ja. Det, nu oversætter de, det han i virkeligheden siger, det er... Ej, det er bare røv.